Og nu nyhederne med Divya Das. Hvad har du på hjerte? Det spørgsmål får 2 millioner danskere hver gang de logger ind på deres Facebook-profil. Svarene, eller nogle af dem, er nu blevet samlet i, hvad man kunne kalde Danmarks første Facebook-bog. Er så retro, at jeg snart bider mig selv i halen. Springer over og går direkte til pension, børnebørn og bridge. Overvejer mit otium at blive en del af Nykøbing Sjællands drukmiljø. De hygger sig altid så meget foran Aldi. Hvad laver du lige nu? Det hedder bogen, som forfatter og journalist Eddie Michel Azoulay står bag. Han har plukket i de opdateringer på Facebook, hvor 2 millioner danskere fortæller om deres liv. Der bliver skrevet om liderlighed, og der bliver skrevet om triumfer, og der er selviscenesættelse, der er blærerøve, og der er sorg, og der er ensomhed. Tak skal du have. Har opnået langt mere, end de fleste nogensinde kommer til på et helt liv. Og til med gudesmuk. Håber kvinderne i mit liv aldrig bliver i tvivl om, at de var elsket. Det hele er inde på Facebook. Ideen fik Eddie Michel Azoulay en aften, han sad og læste statusopdateringer på sine venner. Ved at sætte dem sammen, så udgjorde de faktisk en historie, og så tænkte jeg bare, det var lige godt på os. Der er en, der har skrevet her, så blev jeg sgu sygeplejerske. Så er der en anden, der har skrevet, overvejer at købe en guldfisk. Og så er der en tredje, der har skrevet, blip-blop. Og det vil så sige, at hvis man sætter de tre sammen, så blev jeg sgu sygeplejerske, overvejer at købe en guldfisk, blip-blop. Så har du faktisk en lille historie. Synes skæbnen er en lunefuld kælling. Konsulterer min indre Tine Bryl. Laver en P4 i P1 på mig selv. Ifølge Peter Svare, kommunikationsrådgiver inden for digitale medier, så bruger danskerne Facebook til at fortælle, hvem de er. I morges tog jeg den her ternet skjorte på og den her jakke, og tænkte sådan, det var det udtryk, jeg gerne ville have på min arbejdsplads. På samme måde, når man skriver en statusopdatering på Facebook, så er det ens måde at sige, at jeg er den person, eller jeg tænker på det lige nu, og det er med til at skabe ens identitet på nettet. Har fået en mail fra Kjeld Haik med Birte Kjær på kopi. Står flikflak down memory lane, men glider i et af mine sorte læderslips fra 80'erne. Omkring 70% af teksterne i bogen er hentet direkte fra Facebook. De sidste 30 er ren fiktion. En slags lim til at klistre digtene sammen. Jeg synes, det her det er mit eget, men med hjælp fra i situationstegn 2 millioner danskere. Og tusind tak for hjælpen. Og vi bruger faktisk rigtig meget tid på Facebook. Alene i januar i år brugte vi 20 millioner timer, altså danskere alene, på Facebook.